Er du også interesseret i en ny livsstil og også et vægttab, der kunne følge med det her? God livsstil, det er jo noget, der kommer af de her sunde relationer. Altså sunde relationer til ens familie og til ens venner, men også til sunde relationer til mad og i det hele taget til motion. Alt det her, det kan vi skabe sammen med dig i en kombination af god vejledning og hjælpe dig med at tage de rette valg. Forløbet her er noget, der tager en måned, og i den får du al den her personlige coaching. Du har mulighed for at blive en del af et forum, hvor du kan erfaringsudveksle med andre, som er en del af forløbet. Og så er det selvfølgelig opstart på den her effektive udrensningskurs, som gerne skulle føre til, at du får din sundere livsstil. Vi garanterer simpelthen, at du får et vægttab ud af det her, at du får en sundere krop, og du får forventet nogle holdninger ind i dit hoved, der simpelthen giver dig den her sundere livsstil. Udover at du selvfølgelig har de her 30 dages fuld returret på alle produkter, du modtager i forløbet, så bakker vi dig jo op hele vejen igennem og hjælper dig med at give dig al den her ekstra viden, så du kommer bedst muligt igennem den her måned. Og selvfølgelig også bedst muligt videre ud i din nye livsstil. Kunne du være interesseret i at høre mere om det her, så skulle du være meget velkommen til at gå ind og læse mere ind på vores hjemmeside www.sunset.dk. Så må du have en rigtig god dag.